Hej YouTube, det er Freaky Gamers. Og det er Island Survival episode 4. Hvorfor? Ja, meget sjovt. Med den her gang er det Tobias Bo 1409. Jeg ved ikke hvad han er. Han er en ninja gris ting. Okay. Her får du alt dit sort tilbage. Det er ikke galt lort. Ja, det er. Det er dig der lavede det. Hey Tobias, flyt dig. Flyt dig, smut. Kan du komme væk? Du fik noget. Kom med det. Kom med det, eller du dør. Give it to me, or you die, motherfucker. Kom jeg med det. mangler mine bukser. Du fik også bukser, ikke? Nej. Jeg har ikke fået mine bukser. Tobias, fik du hans bukser? Ja. Du har taget hans bukser. Nej, jeg har det. Du har taget mine bukser for sidste gang. Nej, jeg har det. Ja. Hallo. Hvor er mine bukser? Jeg vil have et par bukser. Det er mine fakler. Så må mine bukser vil også være der. Jeg vil virkelig gerne have mine bukser nu. Du er hermed officielt bukseløs. Bukser! Der er mine bukser, jeg kan se dem. Jeg skal bare lige op. Tobias, Bo, vi laver der noget. Ja, jeg gider faktisk ikke at lave der noget. Nej, de gæster, de skal ikke have noget. De skal ikke have noget, de forsvinder alligevel om lidt. Der er min skovl. Kom nu op for at spære. Jeg har de bukser. Nej, du har ikke. Jeg har selv taget dem. Jo. Okay, men i sidste episode, der var vi ved at skrælle det øverste lag af. Så ja, det vil vi fortsætte med. Skrælle. Og så her er Mikkels legendariske dumhedshule, som han så dumt bare gravede lige ned, i stedet for at gå ind i en af caves'ene. Har vi dækket den til? Ja, ja. Så. Er det den her? Ja. Ja, mange tak. Så kan du få et stykke cobblestone for det. Okay, skal vi så også udvide øen snart? Jeg vil have en stenpikker. Hold kæft. Jeg svarer bare selv noget kobber. Nej, du skal ikke ud og hakke. Hvordan skulle du dø? Tobias, kom her med mine ting. Kom med tingene. Hvor er hans bukser? Dem har jeg. Der er hans bukser. Kom med hans ting. Sådan der. Kom med lortet. Hvorfor bliver du egentlig ved med at dø? Det ved jeg ikke. Giv ham hans hat. Man kan tydeligvis se, du har den på. Totally spade. Jeg slår dig med en spade, hvis du... Du vil ikke tage sådan noget, det er bare hans arm. Au! Kom med den. Du ved bare lige hans ting først. Kom med hjelmen. Du bliver dræbt med et stykke jord. Jeg er i gang! Du var ikke hurtig nok. Jeg skulle lige til at gøre det. Ja. Det er mit kobbel. Nej. Nå, du får dit lort derovre. Ja, jeg har sådan en jernspade, så det var nok lidt dumt gjort, det der. Svin. Huh. Grise. Stop. Grisemand. Stop. På en tisemand. Nå, der døde han. Igen. Ja, der er dit cobblestone. Du må selv hakke det. Ondt. Hvorfor kan jeg ikke slå dig? Fed faggot. Fuck. Undskyld, den blev taget. Det er bare sådan, jeg er vant til at bare kunne sige, klar med et dyr. Hvorfor siger du så det andet? Det ved jeg ikke. Jeg er bare vant til at kunne sige det normalt. Normalt så plejer jeg altid bare at sige det sådan. Jeg er ikke vant til. Der skal ikke stå copywriter nede i beskrivelsen. Det gider jeg ikke. Og hvis der er nogen af jer, der skriver det, så ved jeg, hvor du bor. Eller I bor. Ja. Ja. Men her med den her Island Survival serie ting.
Jeg går væk med dig. Au. Det bliver sådan nogle, vi ligger ud to hver dag her i starten. Skyde på, at de cirka var en kvarter. Jeg vil have, Omkring et kvarter. jeg skal bare have en pind, eller 2 pinde. Fik du det? Ja. Fuck dig. Nej. Der er klog. Fandt du klål? Ja. Hvor fanden er kål? Ja. Det. Et æble. Det er lækkert. Så kan min stabilitet holde min fjendens position. Hvad det så end betyder. Ja. Så settings. Men ja, jeg tror ikke engang vi kommer i gang med vores checket episode ting, men det bliver i hvert fald ikke, det bliver ikke multiplayer ticket. Det bliver ikke mig og Frederik Forsberg. Sådan, ja, vi kalder ham bare for Frederik. Nej, jeg kalder ham for Forsberg. Men det bliver ikke med mig og Forsberg. Enten så bliver det sådan... Altså, mindre det er server ting. Ja, men mindre det er server. Server-tagget er det eneste, vi kan spille sammen. Ellers så du og lortet ikke. Øj, hvor er der meget lige her. Hvad for noget? Kål? Ja. Okay. Nu var der jern lige ved siden af, og så kom jeg ned i en helt ny korte. Ej, ikke den her korte, den bedre. Vi kan udvide vores jord med masse. 5,5 stack. Hvad skal vi bruge det, eller hvis det er sådan til? Jeg laver det om til blocks. Eller skal man egentlig gøre det i 4 her? Gør det i 9. Alt hvad der er blok skal være 9. Nej. Nu må du snart til at lære det med. Nej. Vi får 2 lapis lazuli blocks. Jeg laver lige en jernhakke. Ja. Fuck, der larmer herinde, mand. Hvilke svin er det så? Det er den her. Ah. Den. Lige der løbte den op på mega meget. Ja. Så er der ikke mere at tude over. Okay, hvad skal jeg bruge de her 2 blocks til? Skal jeg bare sætte dem? De kan komme på vores hellige recorder-tempel. Hvor skal de komme hen? Heroppe på de 2 hellige blocks. De 2 helligste er hellige blocks. Af for helvede. Jeg hjælper dig. Jeg skulle til at bruge den igen. Det havde sgu ikke været så godt. Men ninja-pikken hjalp mig. Jeg hedder faktisk Pig Ninja. Ja, okay, fuck dig. Jeg er pisselig glad. Nej, hvad laver jeg? Er den ikke snart død? Ja. Sådan, nu får vi sat det. Jeg har nogle af dine mærkelige madvaner. Hvad snakker du om? Noget af dit mærkelige kød. 2 stykker. 2 stykker hvad? Svumpekød. Nå, vi kalder zombier for svumbier. Fordi at vi ikke kan lade være. Jeg bobler. Hvad laver du? Han brækker sig. Du stinker af lort. Kan du ikke fatte det? Smut. Nå, er der et æble, så giv det til mig. Giv det til mig. Hvor mange mangler du? Nå, giv mig det. Mange tak. Dumme. Jeg har 9 saplings. Flot, så plant dem. 10. 11. 12. Du skal stadig plante dem. 19. 70. Nej. Hvad laver du? Ja. Ja. Så er der kun 5 saplings tilbage. Jeg tror, nu har jeg jo ikke mere pickaxe. Jeg tror, jeg bygger mig en båd, må jeg det? Og se
og se om jeg kan finde en af de andre øer. Nå, nej. En af de der små øer, der ligger ved Det siden kom af. jeg også lige i tanke om. Jeg skulle ud til den der mushroom med en bude. Hvorfor? Fordi jeg skulle ud til den. Skal du have noget kød? Ej. Vi får kun lov til at dræbe en af dem. En af køerne. Så kan vi selv plante mushrooms, hvis vi får sådan en. Vi får kun lov til at dræbe indtil der er mushrooms. Det får man altså ikke. Får man ikke mushrooms? Nej. Kom lidt, sværm. Man kan godt Nå, men få vi har mushrooms. vores første stykke hvede. Ikke hvorfor tager du? Du skal have også bare sådan nogle af de der store mushrooms, og så får du det tidspunkt. Det er ligesom træer, når du smadrer bladene, kommer der lige pludselig en sapling. Okay, men hvilken retning skal... Nå, jeg skal sejle den her retning, ikke? Den der retning mod den der... Vi skal sejle sammen. Yay, vi sejler sammen. Jeg skal også med. Nej. Du skal blive her og være slave. Jo. Så håber jeg måske. Bare stå og hakke alt det kobbel, du kan. Nej, for jeg har en sten på det. Ja. Jeg skal ikke godt spille. Ej, nu kommer der også skeletterne og alt muligt lort. Bare lad vores pig ninja om det. Ja, Bare lad dem om det. Bare lad den om det. jeg kæmper imens I er væk. Kom, vi skal den her vej. Nej, det er den her. Er det? Ja. Det kan jeg da ikke huske. Det var da ikke den vej. Var det? Ja. Jeg fik en bone. Vi skal løbe det over bruge vores bone nu. Jeg kan ikke spurte. Det skal ikke bruges på træerne nu. Det er noget. Nej, ikke på træerne. Brug Ja. den på vores hvide. Eller på græsset. Ding. Ja. Nej. Det var bare ikke sejt. Sådan. Sådan, nu styrer vi huset her. Og med det her. Hey, kom med det hvide. Hvad? Jeg har Jeg ikke driller. Hvor er svungbien henne? Svømning? Må jeg godt lave et brød og så æde det? Ja, vi skal gemme vores hvide. Skal vi? Til hvad? Hvad skal vi bruge vores hvide til? Så hvad laver du? Hvor er du Til henne? mad. Jeg TP'er lige til dig. Nej, TP'er. Forspil. Thomas Spider. L shift to dismount. Det er ligesom ikke en hest. Ej, men nu bliver jeg sgu da heller ikke dummere. Nu dør vores ninja pig, tror jeg. Ja, det gjorde den vist. En score over 5. Woohoo! Ja. Hvor langt? Hvilken vej skal vi? Ja. Er du sikker på, at det er den rigtige vej? Ja. Det er jeg ikke. Tror du ikke snart, vi også har optaget et kvarter? Snart? Eller skal vi faktisk lige se, om vi kan komme derud? Lad os lige se. Og hvis det ikke er den her vej til. Så pærer jeg til. TP. Nej, det gør Nej. du så ikke. Det er godt. Fordi så er du også herude på ingenting. Ja, det skal du så ikke være. Så er det bedre, at vi TP til dig. Yay! Jeg tror faktisk også snart, at vi skal optage noget ticket. Skal vi ikke også? Nej. Hvorfor ikke? Hvad kan jeg bruge det til? Fordi hvis vi spiller ticket, så bliver det kun mig alene, eller vil du også sidde ved siden? Ja, altså, vi skal jo spille sammen helst. Jamen, man kan ikke finde nogen gode server. Alle de der ticket server, som er til 1.4.7, det er alle sammen på tysk. Skal vi ikke bruge til noget? Nej. Så Jeg svømmer 1 minut mere den her vej, og hvis det ikke er den her vej, så giver jeg selv noget. så gør vi det. Om 1 minut cirka, så... Se lige noget til til. Nej. Jeg skal bare komme sådan, bum! Jeg tror altså, vi har taget den forkerte vej. Men det tror jeg. Tror du også? Så. Hvad laver du? Hvorfor? Jeg styrter! Farvel! Jeg
Farvel YouTube. Farvel der.